I den forgangne uge, der kom der en undersøgelse, som Altinget havde lavet og adspurgt vælgerne om, hvilket parti de anså som det mest EU-positive. Her endte Radikale Venstre kun som nummer 4 på listen. Nu er det jo ikke fordi, at det at være mest EU-positiv er en målsætning eller et mål i sig selv at nå. Men når vi nu er det mest EU-positive parti, så synes jeg måske, at det her resultat siger noget om, at vi har været manglende og fraværende i EU-debatten fra Folketingsgruppens side. Hvorfor har man ikke grebet den oplagte mulighed, der har været for at danne modpol til de skræmmebilleder, som blandt andet de borgerlige og EU-modstanderne stiller i forhold til det såkaldte velfærdsturisme? Vi bør sætte en anden dagsorden og sige, først og fremmest er der ikke tale om velfærdsturisme, og vi bør stille os frem med de konkrete tilfælde og sige, ja, det er kun ret og rimeligt, at når man kommer og bidrager til det danske arbejdsmarked, så har man ret til at få børnepenge. Det er ikke særlig dyrt, og det er kun fornuftigt, at vi kan tiltrække godt arbejdskraft til vores land, og det skal man altså have børnepenge for, uanset om ens rødbedefarvede pas er med det danske våbenskjold eller med et andet våbenskjold. SU-delen, der kan vi også sagtens melde os på banen og sige, ja, jamen det er rent faktisk en god forretning, at vi giver SU. Det giver flere penge i statskassen, fordi folkene bliver her efter endt uddannelse og bidrager, og det er med til at sikre et mere internationalt studiemiljø. Det er alt sammen noget, vi ønsker. Det er vores ansvar at være modpol til de borgerlige og mane den her debat til jorden, og ikke lade dem styre debatten. Ikke give dem ret til, at det her skal hedde velfærdsturisme, men at det i stedet for skal være et spørgsmål om, hvordan vi gør vores arbejdsmarked attraktivt i Danmark. Vi skal tage aktiv del i debatten. Så kan det jo være, at vælgerne ser os som et lidt mere EU-positivt parti, måske som det EU-positive parti, vi er. Tak for ordet.